Goddag. Nu, jeg kan simpelthen ikke udskyde det mere nu, fordi jeg gentager mig selv så mange gange i løbet af en uge, når jeg skal beskrive, hvornår man skal tage et batterikamera, et strømført kamera eller PoE-kamera med en NVR på. Så nu kommer den lange, korte version, og så kommer der lidt mere opdateret på et tidspunkt, når jeg lige får lidt mere tid til det. Hvornår skal man køre med overvågningskamera på batteri? Hvornår skal man køre med overvågningskamera, der er strømførte på Wi-Fi? Og hvornår skal man køre med PoE? PoE er Power over Ethernet. Som regel er det langt bedre kamera med meget bedre billedkvalitet. Nu skal jeg forsøge at kode det ned, så det bliver så kort en video som muligt. Batterikamera er ikke godt. Altså det er det ikke. Du glipper vigtige detaljer. De optager ikke hele tiden. Du skal ikke forvente at få ansigt på vedkommende, medmindre han kigger direkte op i kameraet. Han kan nemt flå kameraet ned, fordi de fleste monterer dem ikke særlig højt op, fordi de skal være til at kunne pille ned, så man kan sætte strøm på eller lade dem op. Så derfor vil jeg ikke køre med overvågningskamera på batteri, medmindre det er bare for lige at se, om der er en pakke, der kommer, om der har været nogen oppe ved hoveddøren osv. Udover det kan det nemt flås ned, så du også mister optagelserne, hvis de ligger på et SD-kort. Så er der så strømførte kameraer på Wi-Fi. Jeg er jo faktisk fortaler for Wi-Fi-kameraer. Så ved jeg godt, at de store installatører, de er simpelthen ved at falde bagover, når jeg siger det her. Men det er fordi, at jeg tænker rigtig meget i value for money. Og de fleste, der vil have overvågningskameraer, fordi de gerne vil beskytte deres hjem. Et overvågningskamera beskytter ikke dit hjem. Den fortæller dig, om der har været nogen der. Du vil gerne vide, når der har været nogen der. Du vil gerne vide, der i det sekund, der er nogen. Og der skal du bruge en alarm. Et overvågningskamera, der tager de sgu bare en maske på, eller så tager de en kasket på. Eller så tager de, strømboksen, eller internet, eller et eller andet. Og så er du lige vidt. Du kan godt køre med Wi-Fi-kamera. Jeg synes, det er fint til lige at verificere, hvad sker der derude. Strømførte kamera på Wi-Fi, der kan du bedre tegne en linje og sige, præcis det her område her, der vil jeg gerne vide, når der er nogen, der bevæger sig i. Når du kører med AI, så får du kun på mennesker, du får kun på køretøjer. Så det er fornuftigt at køre med til privathjem. Hvorfor synes jeg ikke, man skal køre med PoE-kamera i boliger? Det har noget at gøre med, hvis du skal ud og køre med PoE-kamera og skal ud og investere i en optager. Du skal ud og have en professionel sikringstekniker ud. Der skal trækkes ledninger. Der skal samles RJ45 stik. Inden du har set dig om, så har det første kamera kostet dig 5.000 kroner. De 5.000 får du sgu ikke tilbage, når du skal sælge dit hus. Og du kan heller ikke bare pille kameraet ned. Jo, det kan du godt, men du har brugt timer på enten selv at trække kablerne, eller på at betale en masse penge til en montør. Så du skal køre med de her lidt mere professionelle overvågningskameraer, når det er detaljer er vigtige. Nummerplader, ansigter, om natten. Altså, når det skal optage steder, hvor der er rigtig dårlig belysning, og du vil være sikker på, at det kører 24/7, så skal du køre med de her lidt større installationer, som koster nogle penge. Jeg er fortaler for, at man kører med et ganske fornuftigt overvågningskamera til at kunne se, hvordan så vedkommende ud. Har der været nogen, eller har der ikke været nogen, i forbindelse med, at alarmen har været aktiveret? Fordi det er jo vigtigt for dig, at kunne få øjne ind på din ejendom, når du er på ferie oppe i Skagen for eksempel. Så derfor, det var sgu lang tid, jeg har set ham. Nu tabte jeg tråden. Fordi overvågningskameraet er rigtig godt til at fortælle dig, hvad sker der et sted, hvor du ikke er til stede, uanset hvor i verden du er. Men hvis du gerne vil vide i det sekund, hvor at der foregår et eller andet, for eksempel røgudvikling, for eksempel brand indenfor, det kan dit kamera ikke. Det kan ikke fortælle dig, når der sker noget her og nu på din ejendom. Det er alarmsystemet, der gør det. Et alarmsystem kan ikke saboteres på samme måde, som et overvågningskamera kan. Fordi et overvågningskamera, de tager lige øksen og cutter strømmen til huset. Og du skal ikke sige til mig, at de ikke kan finde på det, fordi de kan finde på det. Hvis de vil ind, så finder de en vej ind. Enten så tager de strømmen, så ryger internettet, eller så tager de strømmen, og så ryger strømmen til, Wi-Fi-kameraerne, eller til PoE-kameraerne. Ja, okay, men
Det kan altså ikke ske for din alarm, fordi din alarm, den kører alligevel. Den kører selvom der ikke er strøm på. Der er indbygget batteri i. Det er i hvert fald det, vi forhandler. Og så har du også, SIM-kort i, så du får stadigvæk besked. Alarmen går stadigvæk i gang. Sirenen går stadigvæk i gang. Jeg har et super godt eksempel, for jeg havde udboende gæster i mit skur. Jeg kunne se, at vedkommende gik ind over min indkørsel. Og i det sekund, han åbnede skuret, der startede alarmen og sirenen, og det hele han vandt sig om og gik lige med det samme. Klasse eksempel. Jeg har været ude på cases, hvor tyvene faktisk har kigget op i kameraet, og så har de bare givet fingeren lige direkte op i kameraet. Så derfor synes jeg, at det er ganske fornuftigt, rigtig godt overvågningskamera, er et rigtig godt mærke, er en fornuftig løsning. Og der skal man vide lidt, hvad er det, man vælger. Man kan hurtigt købe sig fat i et rigtig godt brandet produkt, men hvor du faktisk ikke får særlig meget hardware eller software for pengene. Og der kan man jo altid hive fat i mig på 40 40 06 72, eller hoppe ind på Vincenzo.dk, så skal jeg nok vejlede dig. Og det er sgu lige meget, om du er fra Sjælland eller fra Jylland. Min rådgivning, den er gratis. Jeg brænder så meget for mit fag, så det var sådan i grove træk. Det jeg lige vil fortælle. Hop ind på min side. Udfør kontaktfornavn. Jeg skal nok ringe til dig. Eller ring til mig. Jeg tager telefonen næsten altid. Sådan er det at være passioneret i sit fag. Vi ses. Nicolai fra Vincenzo. Hej.